Jeg tror i det hele taget, der opstår en grad af afhængighed. Og det er jo ikke afhængighed, ligesom man kan blive afhængig af det fysiske stof, heroin. Men der kan opstå sådan en grad af, at man bliver meget, meget optaget af at tjekke det her Facebook hele tiden. Og det, der gør det, det er både det, at man får anerkendelse fra andre. Men i virkeligheden handler det meget om, at den måde, informationer kommer på Facebook, der kommer de som sådan små dryp. Ikke? For 10 år siden, der gik man ind på en eller anden hjemmeside og så, hvad der var på den, og sendte en mail. Men nu kommer der de her små dryp hele tiden. Det kan både være anerkendelse, det kan også være en, der har delt en lille video af en gris, der spiller klaver, eller det kan være nogen, der har svaret på et eller andet, eller sendt dig en mail, eller en spændende venneanmodning. Så hele den der cocktail af alle mulige små ting, der kommer og belønner din hjerne. Anerkendelse og en masse andre ting, og som kommer drypvis. Men du ved ikke, om der er kommet noget. Du er faktisk nødt til lige at tage den frem for at kigge, om du har fået et eller andet. Lige nok i den måde at levere informationer på, har en tendens til at træne os til at tage den her telefon frem og kigge igen og igen og igen og igen. Fordi hjernen skal simpelthen lige se, er der kommet noget? Så på den måde kan man få en adfærd, der minder lidt om afhængighed. Men som sagt, det er jo op til den enkelte at vurdere, om man er afhængig. Det er jo ikke noget, man kan sige, at hvis man bruger det så lang tid, så er man afhængig. Det er jo meget forskelligt. Nogle bruger det bare meget og synes, det er det fedeste, og har ingen problemer med det. Og så skal man ikke andre kalde dem afhængige. Det tror jeg ikke. Rigtig mange er jo på Facebook med folk, de kender i det virkelige liv, i det fysiske verden. Og mange af jer sidder jo ikke og gemmer jer bag facaden på Facebook. I har jo faktisk Facebook med i lommen, når I er sammen med mennesker. Så jeg tror det egentlig ikke. Selvfølgelig kan vi skønmale det lidt. Når vi vågner op og er morgengræmme eller andet, kan vi jo selv vælge, hvad vi vil fortælle. Men i virkeligheden finder folk jo hurtigt ud af, hvem man i virkeligheden er, når de møder en i skolen eller noget andet senere. Så jeg tror faktisk, at det, som medie gør, det er, at vi ser mere og hører mere om dem, vi i forvejen kender. Så selvfølgelig kan man lave et lille skønmaleri. Men der er jo ligesom man rydder op på sit værelse, inden man tager gæsterne hjem. Nogle gange. Det er jo heller ikke rigtigt at lyve eller lave en facade. Det er jo bare at tænke lidt over, hvad andre tænker. Ja. Så nej, det tror jeg ikke. Jeg tror i virkeligheden for det meste, at det bliver afsløret, fordi I møder hinanden hele tiden med Facebook i lommen. Nej, de supplerer hinanden. Det er jo et meget godt eksempel på, at vi står her, og jeg har faktisk set billeder af Luna, der bader i de varme lande og fulgte med i, at hun sad og var i skole og alle mulige ting, fordi jeg kunne få lov til at kigge med i livet. Og det var så faktisk noget, der førte til, at vi nu står her rent fysisk sammen. Så meget tit oplever jeg, at det, som sociale medier gør, det er, at mellem man mødes, hvor man, når man mødte hinanden, skulle starte helt forfra med, hvad har du så rent og lavet, så kan man starte snakken med noget af det, man lige har fået videre om hinanden, mens man mødte fysisk. Så de supplerer hinanden, de her medier. Selvfølgelig er der nogen, der kun sidder, hvis man kun sidder derhjemme og glor på en skærm hele tiden, så er det selvfølgelig klart, så erstatter det, men for det meste, der er det bare noget, der supplerer hinanden rigtig godt, synes jeg. Altså, jeg vil godt lige sige, synes godt om dette spørgsmål. Altså, det ved jeg ikke. De påvirker jo lidt hinanden, de der kommunikationer. Jeg ved ikke, om det bliver sværere. Altså, der er jo ikke særlig mange, der kun har kommunikation med andre via internettet. Nej. Så jeg tror i virkeligheden, som sagt, det supplerer hinanden, men det kan godt være, at det ændrer kommunikationen lidt. Jeg var på camping med min store søn for et par år siden, og der var der nogle børn, der rendte og legede. Og så skulle de spise, og så sagde den ene unge til den anden, hov, vi saver lige. Og så løb de ind og spiste. Og det var noget, der kom direkte fra computerverdenen, at de vidste godt, at hvis man savede, så betød det, at når man kom tilbage til lejen, så var den fuldstændig, som man forlod. Så man kan måske sige, at de påvirker hinanden. Men altså, jeg tror ikke, at vi holder op med at kommunikere. Det er jo alligevel stadigvæk ude blandt andre mennesker, alle de rigtig sjove og interessante ting findes jo. Jeg kan godt nogle gange, nu du siger det, kan jeg godt nogle gange tænke, at hvis man nu sidder i en gruppe mennesker, og lad os sige, I prøver at hygge jer, og stemningen dykker lidt, eller der kommer en lille konflikt, og man bliver lidt sur, så ved I jo efterhånden godt, I har fået nogle værktøjer til, hvordan bliver stemningen så god igen. Okay, det her skal vi måske ikke lige diskutere, måske er der en, der lige spørger, fik I lige set, Paradise i går, og så er samtalen flyttet. Hvis man bruger rigtig meget af sin kommunikation online,
man kan så godt sige, hvis man skal være meget sortseer, som I jo gerne vil være, kan jeg høre, så kan man jo godt sige, at hvis man hele tiden, hver gang der kommer en konflikt, bare kan klikke væk, så kunne man da godt tænke, at så bliver I måske lidt mindre gode til at løse konflikter, frem for hvis I er fastholdt i dem en gang imellem. Men det er jo også tit i skole og alle mulige andre steder. Så hvis man skal være meget sortseer, kan man godt sige, at man kan blive lidt dårligere til at løse konflikter, når det er så nemt at slippe væk fra dem. Når man bare kan, jeg har ikke set det, og så ikke svare, og så drøje over og lave noget andet. Ja, det har jeg. Jeg har 4 timer. Er I klar? Hvor meget bånd er der? Det jeg umiddelbart siger, det er grunden til, at vi alle sammen prøver, I alle sammen skriver opgaver om det her. Det er jo fordi, det er noget, vi begynder at bruge rigtig meget. Jeg tror, en af grundene til, at vi bruger det rigtig meget, det er faktisk en lille detalje, som man måske ikke lægger så meget mærke til. Men det er på Facebook, der er man på med sit eget navn. Og det betyder pludselig bliver det en offentlighed, hvor man kan finde andre mennesker. Før, der var man på med et eller andet mærkeligt nickname. Så hvis man kendte det, så kunne man finde hinanden, men navnet var ligesom noget, der blev skjult på nettet. Og i dag, der er vi på med vores eget navn, og det vil sige, at pludselig er der opstået den her offentlighed på Facebook, det fælles rum. Hvad sker der, når jeg gør noget der? Og pludselig kan I skoleelever bruge det til at finde hinanden, og pludselig er det breder sig. Og vi er alle sammen ved at prøve at forstå, hvad fanden betyder den der offentlighed. Det er noget, I spørger om, det er noget, alle mulige andre spørger om, noget journalister spørger om hele tiden. Hvad betyder det, at man gør sådan og sådan? Hvad betyder det, at man nu har fortalt et eller andet, at man var syg, og at man har fortalt på sit arbejde, at man var syg, og man så går hen og viser et billede af, at man er ude og bowle, og en chef siger det. Hvad betyder det, hvis man... Hvad for eksempel, hvis nu, at I er kæreste med en, og I så går ind og siger til dem, eller han siger til jer, jeg er kæreste med jer, men de stiller sig selv som single inde på Facebook. Hvad er så egentlig vigtigst? Er det vigtigst, det de siger, eller er det vigtigste, det de viser på Facebook? Det vi ved at prøve at finde ud af, hvad fanden betyder det her, ikke? Så det er jo ligesom det større billede, vi er en del af, det er, hvad fanden vil det sige, at vi er nu på internet med vores eget navn? Hvad betyder det? Det var, hvad jeg vil sige. Men synes du, at sociale medier påvirker godt eller dårligt? Jeg synes, det har gode egenskaber ved, at vi kan holde kontakt med hinanden. Det synes jeg er enormt værdifuldt. Vi har et mobilt samfund, hvor mange af de mennesker, jeg har kendt, er ikke nogen, jeg møder til daglig. Og hvis ikke jeg lige kunne have en sniksnak med dem om stort og småt, så vil jeg jo ikke, så vil jeg slet ikke have den kontakt. Det er meget berigende, synes jeg. På den anden side kan det jo have den sorte side, at det tager for meget af ens tid. På grund af den her drypvise kommunikation, fordi man lige skal se, om der er kommet noget. Men også fordi vi jo nogle gange har gang i en samtale med nogle andre. Vi er ved at snakke med dem. Pludselig forestiller jeg, at vi er i gang med 10 samtaler med alle mulige andre. Samtidig med, at jeg står og snakker med dig, så har jeg lige gang i en masse andre. Det har en tendens til at suge, nu peger jeg ned på en usynlig mobiltelefon, det har en tendens til at suge vores opmærksomhed rigtig meget. Alle de samtaler, vi er i gang i, og al den der drypvise anerkendelse og underholdning. Og på et eller andet stadie, så er der altså grænser for, hvor mange timer om dagen man i virkeligheden behøver at bruge for at holde sig opdateret. Og hvornår det begynder at blive spild af tid, som at sidde og se tv hele tiden. Det må jo også være op til den enkelte at vurdere. Jeg skal ikke kloge mig for. Man kan ikke sige på, hvor langt, altså man kan ikke sige ud fra, hvor mange timer folk bruger på det her, om de er afhængige eller ej.